Hallo? Hallo? Er du klar på at gå igen? Hvad er det, der kan du spørge en joint, eller hvad? Laver du et spil? Ja. Så nu skal du bare logge ind, Fie. Ja, jeg logger ind. Du skal logge ind. Hvordan? Og jeg kan se over på din skærm, at du ikke logget ind. Creator? Fucking idiot. Og I cancel. Play. Du skal klikke. Nå, no, der er play. Du sagde logge ind. Jamen. Det der står logge ind og logge ud. Du logger ind lige nu. Nå. Ved at trykke play. Ja. Okay, nu inviterer jeg dig. Okay. Så nu skal du bare stå stille. Og så trykker jeg invite to party. Ham der Jay Master, han står der stadigvæk. Lol. Han er ikke andet at give sig til, end at bare stå og kigge. Nu var det ikke. Se mig. Står han bare over for alle noobsene. Han vil gerne have, at vi kommer hen og står og rører ved ham. Så ikke? Det gør jeg lige nu. han er også rimelig høj i level. Nu er slik hans fussier. Gå ind og røbe hans nipples. Okay. Nå, lad os gå ind til The Ledge. The Ledge. Hvad betyder The Ledge? Det betyder fuck dig. Nej, det betyder en kant. Kanten. Nå ja. Eller ikke når jeg, men altså når jeg, fordi banen den passer meget til navnet. Ja. Hvad er det? Du skal stoppe med dine bøsser. Det kan jeg ikke, før jeg har nogle kadaver. Ja. Vel? I en fede botnak. Ja, der kommer gedem ind. Ja. Fandme vildt. Det er også en jump attack. Så er der poison. Jeg elsker mit AOE. Ja, det er godt for. Førhen kunne jeg ikke lide det. Ja, det virker egentlig meget godt. Blup, blup. Hvad er det der? Et eller andet læsegang. Hvad fanden var det? The Earth. Nå. Oh. Der er sådan en miniboss. Ja. Champions. Champions hedder det. Ja, jeg tror jeg. Der er en chain boots. Vil du have dem? Nej. Eller? Jeg spørger, der er gollier. Gollie-givet. Det er gollier. What the fuck? Mega høje bøffer, den der. Shut up. Hvad var det? Det er nok deres lejr. Hvad laver du? Har du gået level op, eller hvad? Nej, jeg har lige fået level. Nej, jeg har ikke levelet op. Hvad var det så? Var det bare fløde? Ja. Vild fløde, ja. Hygger du dig? Hvad? Jamen, skal bare lige have mit skill på den. Hygger du dig? Jamen, jeg troede faktisk lige, du var sådan en skeleton archer. Jeg kunne bare have sådan en bue, der stod og plop, plop, plop. Nå. Lige til, jeg skal derop. Intelligence. Ja, okay. Åh, det er fandme... Jeg ved jeg sgu ikke lige. Jeg ved ikke rigtig, hvilken vej jeg skal gå. Med det der skill tree. Flødekind.
De bliver rimelig snasket. Det bliver under. Mhm. Ah. Du er nat. Oh. Jeg vil gerne have den der. Mm. Fint nok. Åh, oh, er der en pis der? En tot. En boss. Er det en boss? Ah, retreat! Jeg retreater i hvert fald. Ja, MFG har jeg nu guidet nogle flere spader op. My mana is gone. Fuck you, my mana is gone. Ah. Hvad fanden, der er sgu da nye buer, mand. Nye buer. Jeg er klar. Nå. Den lader ikke til at være bedre. Skære mask, lol. Vandt du sådan en? Ja. Kan få en gang crap. Vil du crap? Ja. Okay, jeg fik nok nogle noget bedre handsker dog. Hvor er der en, der så er? Det var dine venner. Hvad fanden? Ja. Døde mine venner, eller? Ja. What the fuck? Han drømmede med ringen. Ja. You want it, Bob. Ja. Er du inde at kigge... Oh, jeg har ikke nogen ring. Nu vil jeg gerne have den. Mm. Jeg er lige inde og kigge skills tree. Det kan godt flyde. Ja. Flyde. Hmm. Hygger du dig? Ja. Okay. Oh. Prøv at skrive, hvor vi går heroppe. Der kommer venner. Hør det. Hvad fuck har du taget vennerne med herovre, dine fede golker? Jamen. Golker. Og smart du golk i. Nå, så kunne du klare dig mere. Smart dår til gole master her. Gole master. That's me, Bob. Jeg tror lige, jeg bytter rundt på dem her. Så når først, så skal jeg tage QW. Q. You're having a good time, Bob. Gå nu væk! Sådan en fucking nice. Stor mennesker. Hygger du dig? Ja. Det er godt, du lige kan lære lidt XP til mig. Det er meget en kammerat. Jeg one-shot en eller anden faggot ass. Oh. Retreat! Hvad så der, man? Shut the fuck up. Bliver rine med ham der smeden der. Oh, ikke smeden. Ja, hvor godt du klarer dig der. The climb. Ja, jeg spurgte det. The climb. Er det her ham der smeden er? Nej, det er sgu... Ej, der skal vi først indenfor en et eller andet fængsel. Det er sgu her, der er sådan en klan. Ja, ja. Nice, Bob. Oh yes. Hvad er det? Jeg vandt en stor mana-krystal.
Åh, oh, ups, det var ikke mening. Er det en boss? Hvor? Ja. Slap dog af. Shit, man. Har du nogle flader, hva'? Ja, lidt. Hvad er det for en aura, de har der? Hvad? Det er også en eller anden aura. Aura? Ja. Aura, det er sådan noget rundt om dem selv. Mm. Goatman, I miss you. Og der er vinderne bagved også. Fuck, min mana, vi bare suge. Ja. Ah. Mere mana regeneration kunne fandme være dejligt. Ja. Oh, hvad fanden var det? Bare noget guf. Jeg ved ikke. Oh, wait, Brian. Så skulle vi komme for langt. Er vi? Hvor skal vi hen? Nej, vi skal travel to prison og skate. Ja, men tror du ikke, vi skal ned i den der? Der er en, vi har sprunget over i hvert fald. The flooded depths. Er det den, du mener? Ja, vi kan jo bare levere. Bare fortsæt fremad. Fuck it. Vi er level 9. Ja. Er de nok? Åh. Oh. De er nok for lave level der nu. Oh. Er der vinder, eller? Ah, oh, the pain. Jeg tror faktisk, du døde der engang ved ham til smeden, gjorde du ikke det? Jo, som min templar. Ja, det er rigtigt. Det var bare waste of hardcore character. Ja. Hey, jeg ser level. Nice. Så skal jeg lige have nogle skill points. Ja. Hvad level er du nu? Level 10. Okay, nice. Åh, oh, fuck. Fandt efter noget crap. Sådan der. Min ranger er vist meget hurtig til at dodge. Din? Ja. Yeah. Det er helt, nice, jeg får tit sådan nogle dodge af nogen. Ja. Yeah. Mega nice, de her skill, eller sombros. Ah. Fuck, zoom mit mana at lave det der mega attack. Yeah. Oh, ellers kunne du også lige der, mand. Åh, oh, ja. Det, arh, det skal jeg bedre stå, min golje er de døde for hurtigt. Det er sådan en boo, mand. Ja. Fuck, han bliver sgu ånet, når man bruger med Superman. Hvad er det, han droppede? Åh! Total crap, var det ikke? Jo. Goddammit. Hvad er det der? Leder. Fuck off. Burning bow, man. Oh shit. En brændende bue, mand. Ja, den er nice. There's no honor without sacrifice. Det er nemlig rigtigt. Det er en rigtig sandhed. Der er ingen ære uden at uden at man har offret noget. Du kan ikke vinde ære uden at have ligesom lavet et offer. Kan du forstå det? Ja. Det er nemlig rigtigt. True story. Ja. En koralring, det kan du vist godt bruge. Jeg har allerede to. Det er bare health. Ja, vil du have en? Nej. Du har dem, eller? Jeg tror godt, du kan godt bytte en ud. Du har en med 22 health, har du ikke? Jo, jeg har en med 23. Fedt nok, du kender dine items bedre. Mine items bedre end mig. Nice. Hvor fanden kunne du det? Og fordi du selv havde suget dem. Hvad har du selv at ringe? Jeg har 24 health med dem begge. Okay. Fuck, jeg er hurtig, mand. Ja. The lower prison. Sådan er, nu kommer ja, vi ind til der. Nu kommer vi ind til din ven.
til hvem? Din kammerat. The Smith. Åh, det her, det er mega indlukket, det vidste jeg ikke. Det er Brian Heldam. Der er en quest. Der er en quest. Ja. Åh, jeg er sgu da skill point, man. Ja. Vi skal nok ham der. Nok ej. Nemlig. Hvorfor skal vi hen, mand? Hvad sker der? Hvad her? Hvor fanden er det henne? Hey, waypoint. Fuck, der var bare næseblæs der, mand. Max. Jeg har fået det waypoint. Okay, kanon. Kom hen til mig. On my way, Bob. Jeg kan ikke komme derind. Hvad fanden kom du der? Hvor der? Hvor? Er der gold i her? Ja, der er gold i her. Hvordan? Sweet. Oh fuck, jeg har fundet en boss. Hvad er ah. Og han har også en eller anden aura Joe, er han ikke? Jo, og han knockede lige alt mit armor ud. Oh. Nå, det er shield. Energy shield. Det er et mand... Oh, der er boss derinde, tror jeg. Jeg fandt en god kølle. Oh, fucking legendary. Ah! Jeg fandt en god kølle til en... Retreat! Til en barbarian. Okay. Hvad har du fået lyst til at lave sådan en senere? Pas på, han fryser dig lidt. Hvis han melee eller... Fuck, han kan god XP. Ja, resten er også bare crap, var det ikke? Whalebone rapier, fuck you. Hvad? Der var bare en... Det var en sabel, der hedder en rapier, men det lyder ligesom rape. Hey, farfar. Ja, ah, the pain. Farfar, jeg tror, jeg har fundet en god caster chest. Nå, må jeg få den? Ja. Jeg skal bruge den til en skid, der er intelligence på. Okay, prøv at smide den så. Hvor er du? Står lige herinde. Kom herhen. Oh, nice. Ja, den er rimelig nice. Er bedre? Ja, meget. Nice. Den, der havde, den var grå. Prøv at se. Nå. Det var rimelig nice, tak. Velkommen. Jo, velkommen, Bob. Ja. Jeg fik den, der er bossen. Okay, cool. Jeg går lige her. Det var lang tid siden, der har droppet noget til cast. Ikke for wine eller noget, men... Er det ikke rigtigt? Jeg tror, det er næsten det første cast item, der er droppet. Jo. Og der er mange derinde. Det er bare, bare Golgi. Golgor. Nå. Der er ikke rigtig mere hernede, var der? Nej. Jeg skal lige have lavet det her... Options... Hov. Okay. Let's go. Jeg ved ikke, kan vi komme den her vej? Nej. Så bare husk mig, om det var en dør. Bare noget her. Okay. Kommer lige lidt fireballs. Lidt hygge. Fireball hygge. Det er bare så mega nice combo, jeg har. Jeg har sådan noget med, at jeg kan stunne dem, og så kan jeg sprøjte gift på dem. Ja, det er egentlig rimelig nice. Et eller andet, der står whiner. Åh, dem der, de riser. Skal de der necromancers ned først? Okay. Så han riser bare hurtigt. Jeg tror, at de er døde. Ja, det er der kommer ind der. Jeg vil lige ind og pone ham. Ja, det er fint. Dem kommer der bare mange af senere, men de er for spat af dem nogle gange. Nå, de er necromancer. Ja, de kan stå sådan i rum ved siden af jer og stå og reste den. De rester bare igennem. Der er en mere derinde. Jeg tror ikke, de har en så meget andet at lave. Nej, det tror jeg ikke. Sådan. De er scoring down! Ja! Down! Down! Jeg kan godt lide den måde healing og mandesystemet. Hvor den altså hvor man skal heale sig selv. Ja, det gør jeg godt. Jeg er faktisk en million gange bedre lige det her spil, end at give det der... det der crap, vi købte. Hvor stink? Ja, det stinker lidt, synes jeg. Hvor fanden er du her, Nær? Står lige her. Okay. Okay. Oh, der var lige en fabber derinde. En vild fabber. Ja. Fuck, det lyder godt. Det lyder bare som en lårklasker. Slask. Ja. The Uber Prison.
Hvad upper prison? Uber. Uber. Det vil en tysk at sige. Så upper prison. Okay. Fandt min gold godt, ja. Right there. Det er sådan nogle frost skilly, jeg tror jeg. Dem der? Ja. Jeg tror, at de... Ah! Hvad var det? Jamen det tror jeg ikke, det er bare det der, hvor han rester på. Det er det område, han kan rest i. Er det immun over for det der stun, jeg har? Det var bare et kraft. Der er en klam necromancer lige her. Ja, okay. Super. Hallo, han gør sådan, at de der skeletons, de er nogle bloksvin. Okay. Det er fandme ledet. Ja, han giver dem armer på, ja. Og der er en her. Dyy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 y
Der er en herovre. Der. Ja. Det er også rigtig meget liv. Fuck you. Ja. Nice. Sweet. Det var svært sweet. Ja. Okay, Golia her. Golia. Mini Golia. Hvorfor er det sådan... Hvorfor er det blå? Er det fordi de er minibosser eller sådan noget? Nej, det er fordi de bruger... Jeg tror det er fordi de er frost, laver frost damage. Eller lightning damage eller noget. Det er frost. Ja, det er frost damage. Ja. Jeg tror det er derfor de har den farve. Hvis det var fire, så havde de været sådan mere... eller røde i det eller sådan noget. Ja. Åh. Det. Bare omring sig selv med det her, giv mig det her. Fik du ikke level? Droppet kraften med en rare boom. Nice. Jeg håber, det er bedre. Ja. Jeg kan ikke lige level også. Sweet. Jeg gør den fortsat bare med at nakke Golia, mens du hygger dig. Nice. Det er lejligt, vi endelig har fundet et spil, som vi begge to er lidt gejl over. Ikke? Jo. Åh, yes. En fee. Fuck, hvor nice. Fandt en bedre bue. Ja. Åh, det var sweet. Hvad jeg havde trængt til. Nej, jeg fandt ud af, hvis du vil fjerne mappet, så er den lynhurtigt, ikke? Ja. Så skal du bare trykke space. Så skal du bare trykke tab igen, for at få det frem igen. Space? Der skal ikke noget. Okay, det gør du med mig. Hvad fanden laver jeg? Go. Åh, det gør næs, mand. Fuck yeah. Jeg kan bare se, at du har slagtet nogen her. Hvilken vej gik du? Jeg var lige lidt presset der, fordi jeg var nødt til at gå ind og hente sådan en bitch. Okay, jeg tror ikke, du gik den her vej. Nå, oh, fuck it. Okay, alle mine golier, de er døde. Fuck. Kom ind til mig. Ja. Jeg tror, vi gik hver vores vej. Ja. Vi skal ind og have fat i den fede peak. Ah, mit skjold. Fuck, der er en skjold, det vækser, så gør det bare en mess. Ja, det gør det. Det er fordi energy shield, det suger op al skaden, indtil det er væk. Hvad sker der her? Hvordan? Meget fik det. Ja. Men nu skal de der røvhuller bare dø. Fanden er ham Rizzon hen? Hvor er du henne? Der er han. Nu skal jeg nok ham Rizzon. Jeg ved ikke, hvor du er. Jeg tror, vi gik hver vores vej. Okay. Ja, det gjorde vi også. For hittet er der virkelig ikke nogen her. Her er du. Ja. Der står en Rizzon lige der. Ja, jeg ved at nakke ham. Han er en boss. Og den endelig fik ham den fucking bøsse. Så? Jamen, han var bare mega nederen, og jeg kunne ikke raise nogle flere golier, fordi han blev ved med at rest dem før mig, jo. Nå, fuck med nederen. Ja. Hvad da? Hey, der er nogle shoes der. Jeg ved ikke engang, om jeg gider at bruge... Ah, der er en mere. Fuck. Diabolist. Diabolist? Ja. Golgård. Klunk. Hey, fik level op på en gem. Fuck, det har jeg kraftedeme også. Jeg glemmer bare at upgrade dem. Åh, det er bare at trykke på dem, det er rimelig nemt. Ja. Fuck yeah! Hey, der er sgu da en diabolist, det er mig der. Ja, tak. Og en mere klonk. Jeg ved ikke, skulle der være nogen grund til, hvorfor jeg ikke har opgraderet de der gems eller noget? Nej, fordi jeg glemmer det bare. De er jo bare dejlige ekstra damage. Ja. Sådan der.
Der lå en chest også, Grandus her. Okay, jeg siger skill point. Ein Skillpunkte, man! Hallo! Guten Tag! Oh, sådan her. En big jazz nigger. Er det en big bobber? Ja. Hvor han henne? Nå der. Ja. Er du ved at porkomme? Ja. Han er død. Okay. Det er nice. Ja, men der er ikke nogen nede. Jeg kommer op til dig. Oh fuck, der står sgu da en diabolist lige der. Det giver fandme god XP. Og nok, ja. Nok de der necromancers. Oiled vest. What the fuck? En oiled vest. En olieret vest. Eller en bøsse, eller hvad? Åh, der er den. Er det bare sådan en necromancer dungeon, der? Åh, bare der. Aaaaaah! Fuck yeah. Nå, no, det står sådan en bøsse bedst her. Jeg glæder mig til, at jeg kan få nogle flere sombros. Jeg glæder mig til, at han vil vide... Ja. Vil du own ham? Jeg tror ikke, jeg owner ham, men... Hvor fanden er du egentlig henne her? Ja, det er Stine der. Okay. Vi er... Okay. Hallo. God dag. Jeg tror vi skal den her vej. Hvor er det? Ved jeg ikke. Der er ikke noget heroppe. Der er i hvert fald en lukket dør her. Okay. Jeg tror jeg har været den her. Jeg synes ikke at der var noget. Men det er fordi der var en vej hernede som vi ikke havde opdaget. Okay. Ja, her. Okay. Jeg tror det her. Nej, okay. Fuck, what the fuck egentlig. Så var der bare en skød blinkede. Ej, der er noget herovre et sted, der er noget herovre, jeg ikke kan se det i hvert fald. Hvor? Derovre, hvor jeg er nu. Der er også rimelig mange mobs her. And where the fuck you is? Ja, jeg kan se det nu. Nå der. Hallo. Goddag. Ja. Kan du komme ned her? Nej, hvis vi skal udenom. Vi skal ikke bare opad. Jo. Hvis det er muligt. Hey, her. Ja. Jeg synes, jeg så et eller andet herovre. Der. Ja. Ah, der er en de bøsser der. Hvad er han? Og der er han. Der er to af de der fucking guder der. Ja, den ene er nede. Den anden er derovre. Jamen, der er en boss edition af ham herovre. Ja. Jeg er i gang med at hjælpe. Der er flere af dem også. Nej, men der er bare nogle få bosser herover. Der er champions. Der må også være nogen, der wrestler. Hvorfor? Er nogen, der wrestler? Der var et eller andet, der lige blev wrestlet lige før. Der er ikke nogen heroppe. Men der er han. Jeg har fundet ham Riz Arne. Giver du godt at dø? What the fuck? Okay, hack er det der, mand. Hvor er ham der? Ja. Hvorfor gider han ikke dø? Det ved jeg ikke. Sådan der. Jamen, det var fordi han buggede, så. Han gider ikke dø. Åh, det er fordi han dør nu. Jeg kan godt ramme ham. Sådan, nu er han død. Hvad er der sket med ham? Jamen, det var fordi han stod på den anden side af rummet. Det var det, der buggede lidt. Han stod på den anden side af en mur. Det går fandme hurtigt med det. Der er fik levet, hva'? Ja. Ja, vi giver nok rimelig godt gas her. Har en boss her. Har en boss af dem. Hernede. Sydpå. Nede sydpå. Ah. Ja. Fuck, han kan ikke bare ikke dø, jamen. Åh, man begynder at give ham nogle flade nu. Han får da mega flade. Åh, ja. Okay. Han droppede bare lort. Ja.
Men okay, jeg tror det var gode XP. Ja. What the fuck? Hvad så? Okay, lad mig lige tage et skill point. Jeg tror bare vi tager noget mere. Er det her? Jeg tror vi tager noget stun recovery. Go. Okay. Hvad siger du? Hvor er du? Jeg fik et level. Okay. Jeg er her. Okay. Jeg er lidt hen ved døren. Jeg er hen ved din gully her. Okay. Ja, men jeg tror vi skal ned her, men så tror jeg bossen han er der, så jeg skal lige ordne mit... The Warden's Quarters. Jeg ordner lige mit level først. Er dig der i gang, eller? Ja. Scroll of Wisdom. Er du klar? Ja. Jeg tror vi skal sætte en prop Barco derind, der sker ikke noget første omgang. Hey. Nu skal ikke lige gå for langt frem. Hvorfor er det at gollierne, de er med mig? Nå, okay. Ja, de er med det mig. Det er du også inde. Jeg mener lige pludselig så kommer han. Så spørgsmålet er, kan vi sætte en town portal op et eller andet sted? Ja. Hvordan er det, man gør det? Højreklik er bare på den. Ja, men kan man ikke sætte den frem, så man kan gøre det lidt hurtigere eller sådan noget? Nej. Ja. Tror jeg ikke. Nej. I don't think so. Nej, men han kommer ikke lige pludselig. Man går bare ind i sådan et rum, og så er han derinde. Make sure you tell our host with okay. Og der er en åse, der snakker her. Okay. Der er på et tidspunkt, vi går ind i et rum, og der er han. Men hvorfor har det her lort på mig? Hvad? Hende der, hun er bare en af de der badass bosser. Nå, så. Hej nu. Hvad? Hende der, hun er mega bad bitch. Er hun? Ja. Hvorfor? Er hun. Jeg har gennemført spil. Har du? Mm. Wow, hvad der er? Strongbox. Wow. Ah! The pain! Åh, for helvede, ikke gør næste der. Ja, men jeg er i gang med at hjælpe. Retreat, hvis du kan. Jeg er lige bag siden af. Okay. Det gør næst. De smadrede bare min arme. Ja. Nå, men det står der også. Hvis du rører ved den, så står der, at der kommer tre pakker monster. Tre pak. Nå, tre packs. Ja. Okay. Og det kan jo godt være bosser, så den er rimelig dangerous, den der rører ved. Du kan nemlig godt blive lukket inden af dem. Ja, det kan også være bosser. Ja, jeg har fundet noget. Hvad så? Her hvor hende er... Her hvor hende er bitchen stød. Piety, ja. Dår. Hvad så? Oh shit. Var du flade? Nej, der er ikke nogen monster. Mm. Barrel. Chests. Det var lidt snask. Var der snask? Jeg tror vi skal følge blodet. Follow the blood. Ja, det var du egentlig ret i. Ikke har lagt mærke til. Jeg tror, han er herinde. Okay. Ready? Inden du gør noget. Okay. Sæt den op. Ah! Idiot, sæt den op. Town portal. Nej. Go, den er sat op herovre. Ja, det er godt. Ah! De der piger, det skal man ikke stå oveni. Jeg har gået to gollier tilbage nu. Åh, for helvede, gør næste der, hvad du synes. Der er én gollier tilbage nu. Ah, the pain. Ah. Oh no. Okay, når han hiver det, gør det der med at hive det over, så skal du bare væk. Du skal bare gå. Ja. No. Åh, for fanden. Husk nu at rende ind, hvis du er mega presset, så rende ind i den. Hallo, kan du ikke spawne din gullier? Jeg prøver at på enkelt. Fuck, man. Jeg har tre af dem op med. Så er det nice. Åh, okay, den her skal man ikke stå i. Nej. Arh, væk! Løb. Når han hiver dig ind, så skal du bare af væk, din far! Det gør fandme næsten stå. Arh, for ja. Fuck! Det er pæn. Jeg er ved at spore nogle nye gold, ja. Nice. Gjerne. Hvordan? Jeg er i gang. Arh, for fuck! Gå væk med dig! Det er fede dyr. Hold on there. Yeah. I've done for you what I would do for any wounded animal, Brutus. Hey. Hvad så? Var der noget guf? Fik du en boo? Nej, det gør faktisk ikke. Too much clatter. Var du ved at få flade, eller hvad? Jeg fik en skinning knife. Okay, Bob.
We did it. Men det var close. Nå? Hey, hey Favre, kan du bruge den her hjelm? Hvor er du henne? Den er noget til sådan en warrior class, men jeg ved ikke. Bare behold den, hvis 17 strength, 10 armor. Ja, prøv at se, hvad jeg render rundt med. En grå en. Ja, det kan jeg godt. Okay, så bare tag den på. Se, jeg ser ikke badass ud nu. Prøv se. Du er gemt inde i din gollier. Hvad står her i? Lol, ja. Nej, du ligner bare... Hey, vidste du godt, man kan scrolle ned? Så kan du se dig selv tættere på. Ja, det ved jeg godt. Jeg ligner bare en total spasser. Ja, det gør jeg da lidt. Hvordan der hit der? Ja. Jeg tror lige, at vi går tilbage, og så kan vi lige sælge og sådan noget. Nu er den alligevel op. Yeah, we did it. Han gjorde alligevel lidt nas. Kom, der er noget quest eller her? Ja, quest og skrantos. Også quest og skrantos. Åh, her er en anden golger. For some, death is well. Yay! Oops. Oh, summon minion. Lol. Fuck, man. Projectile. Projectile, det er sådan noget, man skyder med en pil, for eksempel, det er et projectile. Ja. En bolt til en armbryst, det er et projectile. Okay, så tager jeg bare den her. Okay. Uh-huh. Lol. Hvad så? Okay. Giv mig dem der. Giv mig dem der. Jeg skal have fløge. Au. Tak sådan en der. Og så sådan en. Sådan en og sådan en. Og så er det, ja. Perfekt. No. Så? Lige før jeg skal have noget dex. Dex? Ja, prøv at se den kniv her, jeg fandt. Den kræver 16 dex. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har. Så er det i hvert fald mega lidt i forhold til, hvad jeg har. Ja, jeg har 14. Hvis jeg får... hvis jeg kommer op 2 med dex, så kan jeg få mega meget ekstra spell damage og alt muligt gejl. Skal du så ikke bare gå efter dex i næste... Ja, men jeg er lidt ked af at bruge stats på det. Så vil jeg hellere have et eller andet item, du ved godt, der gør lidt dex. Blink arrow. Lol. Husk, at du gør op på dit healing og sådan noget, kan du ikke? Ja, jeg kan få en med 360 liv nu. En healing. Jeg tror, jeg tager den her. Looks interesting.
gur gur hawa kaka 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 gur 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 gur. Er det din stash, det der? Hvad? Er det der din stash? Ja. What the fuck, man? Du er sgu nok ikke crazy ting. Ja. Hello. Hello. Men jeg har ikke taget noget af det. Har du ikke? Nej. Er noget, nogle af dine items, der er mega dårlige, så? Det ved jeg ikke. Ja. Hvad? Jeg har sådan lidt af hvert. Jeg har... nogle dårlige handsker, et dårligt bælte, og nogle dårlige sko, og nogle dårlige, okay. Nogle dårlige arrow quills. Jamen jeg har også mega dårlige. Men jeg kunne bare godt tænke mig et eller andet, der lige gav lidt dex. Dex. Ja. Jeg mangler bare to dex. Dexterity. Ja. Lige, jeg synes også, Oh, det er også lidt ærgerligt, hvis det bare er for nemt. Er det ikke? Hvis man bare sad og fodrede sin karakter med noget, så er det bare mega nemt. Jo. What the fuck? Hvad så? Og det var bare, jeg kan ikke få lov til at lægge mine ting på plads. What? Tror du, er det ikke fordi, de fylder? Nej, der skulle være rigeligt med plads til det. What? Det er fordi, du fylder. Nej, det er fordi, jeg kun må remove. Ja. Nå, så du må ikke tage noget derfra, eller hvad? Nej, nemlig. Hello. Nej, jeg må ikke sætte noget ind. Det er noget, de har lavet om siden sidst, jeg spilte. Oh yeah. Nu har jeg fucking mange... scrolls. Hello. Hi. Oh. Shit, man har meget plads. Ja. Men måske vil jeg komme til at fortryde det, jeg sagde. Eller det, jeg lige... Hvad var det, du kom til at sige der? At man har meget plads. Måske vil jeg fortryde... Nå, at, måske, ja, det er bare... Måske vil jeg fortryde, at jeg har sagt det, når jeg kommer højere level. Måske, ja, jeg tror faktisk, du vil få brug for pladsen. Men jeg kan lige se, om der er nogle gode... Hvad level er du er nu? Jeg er level... Jeg vil se. Jeg er level 12. Level 12? Hvor meget damage giver din bue? Den giver 6-19 physical damage. Og så lidt ekstra lium larm. Så lidt ekstra haløjse. Ja. Skal vi tænke engang. Jeg har en jeg ved ikke, fordi jeg har så mange buer. Hvad med dit quiver? Var det noget her med... Botthammer. Hvad siger du? Jeg har et rimelig nice quiver her. Hvad er en quiver? Nå.
Det giver 4 liv, når hver gang du nakker dem op. Ja. Og så giver det cold damage, og det gør, at du skyder mere præcist. Og det giver fire resistance. Det lyder rigtig really nice. Ja, jeg synes, det er fint nok, for det er ikke for OP sådan. Jeg skal tænke engang. Fuck. Oh. You are a welcome sight. Yeah. Okay. Så. Hvor meget damage ser du din bue af? 6-19. Nå okay, så er den bedre den du har. End den jeg egentlig havde her. Og hvad gav den? Jamen den giver ikke ret meget, den giver 4-13. Og så er 1-9 lightning damage oveni. Nå okay. Ikke noget særligt, må man sige. Nå, nu skal jeg nok fedt færdig. Hvad var det for en quarter, du havde? Eller quiver? Quiver? Det var, det kommer lige over med til dig. Oh. Sounds nice. Der står en eller anden klam giraf bag dig. En giraf? Ham der ligner fandme en giraf med den lange hals, han har. Nå. Han ligner ham der for den der rave party video. Synd for ham. Hvad? Det er bare synd for ham. Sådan. Hvor er du henne? Jeg er lige her. Stop lige her bag dig. Er der en trader med dig? Jeg kan godt trade dig. Sådan. Accept. Sådan der. Lad os se. Thanks. Den er nice, sådan ikke? Jo. Global Critical Strike. Jeg tror bare, det øger din chance for at få kritter. Den er rimelig nice. Ja. Be careful. Ja. Nå, men okay. Det var vist det, var det ikke? Jo. Let's go. Er det Town Portal, eller? Jeg står, jeg skal snakke med ham der, Tarleje. Ham er. Ja, jeg mangler åbenbart at få en eller anden dimse af ham. Welcome. Jeg tror bare, jeg skal... Vi kan summon en eller anden Raging Spirit. Sounds dangerous, boy. Er det Faber, eller? Raging Spirit, det tror jeg. Er det et billede af Kranje? Hvor er du? Jeg står inde i byen. Vi skal hen til den her portal. Nå, okay, det skulle vi ikke. Vi skal hen til... Vi skal hen til det der prison, skulle vi ikke? Jo, Prisoner's Gate. Jeg skal lige aflevere den guide her. Prisoner's Gate. Har du den der Spirits ting på? Jeg kunne ikke bruge den. Jeg kan godt bruge, jeg har den der hjelm på. Hvor skal vi hen, siger du? Vi skal til Prisoner's Gate. Den er lige der. Den okay. Sidste. Go. Nom. Og hvad skal vi så nu? Follow Emperor's Road. Det er nok den her. Okay. Jeg har min golier med. Det er fandt der hundier. Hov. Det er flammehundier. Når de dør, så laver de sådan en flammegejl. Ja. Hvad så med dine, de der fabbere? Jamen dem bruger jeg ikke. Hvorfor ikke? Er det ikke sådan, bare ligesom de der golier? Eller er det sådan en heroic angreb eller hvad? Nu kan jeg lave skellige op. Nå. Kan du se? Ja. Du er bare sådan en necromancer. Ja. Necro fireball ose. Jeg fandt sådan en snot biler. En snude biler. Men er det der evil spirit, er det sådan en, heroic, heroic ability eller hvad? Hvad? Er det der evil spirit sådan en heroic ability? Heroic? Ability. Ja, fordi det er grunden til, at du ikke bruger den. Nej, men det er bare, jeg ved ikke lige, hvor skal den, alle de der spells, der er ikke styr på. Fordi hvis jeg både skal raise skellier og
så er der nok at... Ja, det bliver næsten for meget i hovedet. Tror du? Ja. Jeg var nysgerrig på, hvad fanden det er. Nå. Oh shit. Jamen, så flytter man lige nu. Jeg lige prøve at fedt med det. Hygger du dig? Hva? Det er bare hygger du dig. Ja. Lol, der var en lyd, de har stjålet for Vogue. Hvad? En eller anden mount up lyd. Jeg tror, der kommer hund i år. Du skal ikke tage dem her, jo. Oh. Nå, men jeg har slet ikke taget den der fabber med, så det er så dejligt nemt. Er det løver der, eller flame helion? Jeg tror, vi skal ikke engang den her vej. Nå. Gør det bare alligevel. Okay. Bier det der. No. Oh, nice. For min. Du har ikke brug for mand alligevel, du er bare sådan en bøsse. What the fuck, du har 3 large flasker. Jeg er fandme glad for, at jeg gav dig en. Hvorfor ikke det? Fuck man, jeg har kun 2. Hvad så? Og det var den nummer 2, jeg lige fandt her. Ja, jamen jeg er caster, du er bare sådan... Jamen jeg bruger bare sådan en flimsy. Jeg bruger sgu også mand, når jeg skyder med hunde. Ja. Og du skyder med dine lille winged winger. Ja. Fandt efter noget crap, der står i. Ellers kunne man helt shame det. Men de her golier, de kan fandme ikke lide i hvert fald. Det er virkelig shit. Fussi. Hvor fad? Jeg kan bare tage tænke på fussi. Fussi. Det hedder sgu ikke fussi. Fussi? Du sagde fussi. Fisse. Nej. Du sagde fussi. Jeg sagde fuf. Du sagde... Det var sofus, jeg mener. Du sagde fussi. Fussi. For helvede, de der spader der, de splatter, så jeg kan ikke raise dem igen. Splatter? Ja, de der hundier. Det er sgu da fordi, at min buepil er bare... Nej. Så er det din klamme spils. Ja, mig der nakker det hele. Du er bare med ligesom med. Hov. Oh. Ja. Ah, the pain. Ja, jeg kan også stå herinde. Okay. Så tanker du dem bare? Ja. Okay. Der flyver sådan en hund. Slask. Kan du godt lave gede mennesker? Gede hams. Ja. Kan du godt lave gede mennesker? Ja, det kan jeg. Hvad er det? Ah, the pain! The pain. Der er en boss. Ah, stunt master. Jeg skal lige, min ledning så lidt fucked. Jeg skal lige, kan du lige... Ja, tak for dober. ...overtage det hele. Ah, så. Lol, han lavede hovednikker. En hovednikker. Fuck mig. Lol, hvad fanden? Lol, crap. Flop. Der kommer mennesker. No, der kommer mennesker. Det er nogle mennesker. Der kommer mennesker, pas på. Du går godt.
spurgte om der var mennesker. Okay, der er mennesker. I got it. Den er en lightning. En boss menneske. Hvad for en lightning shrine? Hey, the pain. The pain. Hvad er der? Der er en eller anden fucking Den der lightning shrine. Nej, den der fucking løve der, eller hvad helvede der er. En legend, der er jo løve der efter mig, din nuki. Der. What the fuck kom den fra? Det gør næst, man. Hvor fuck kom den lige fra? The pain. Fuck, man. Glæder til at se videoen. For min skab kom bare ud af ingenting. Okay, det gør nok. The pain. Ah. Ja, jeg sagde til dig, at det gør næst, jo. Hjælp. Den stutter lidt af. Ja, jeg er i gang med sommen alt muligt guy. Det kan bare se, den, den løber bare rundt i dig hele tiden. Jamen det er fordi, jeg kajter den. For helvede. Kajter den. Fuck din mand, du er bare syg i sig. Thank you, Jesus, endelig mand. Oh. Hvad så? Jeg tror, jeg fandt en bedre boo. Hvor er det? Hey, du tog min støvler. Min støvler? Nej. Her, der er faktisk noget evasion på den. Jeg ved ikke, om det er bedre. Hey. Du skal ikke have nogen. Jo. Prøv at se, hvor mange er et i forhold til dig. Mange er et i forhold til mig. Det ved jeg ikke, er physical damage bedre end alle mulige andre små buffs, eller hvad? Hvad? Fuck it, jeg tror bare, jeg smider den her væk. Hey, det er her. Har du fundet det? Jo. Jeg tror sgu, jeg har fundet nogle bedre handsker. Har du? Der er på et tidspunkt en, der gerne vil snakke med dig her. Han laver sådan et ambush. Og skal du altså lige være op på looperen. Helt gerne. Det bliver du lukket ind. Hvor fanden er du henne? Det eneste sted, du kan gå hen, faktisk. Her. Ja, Ship Graveyard og sådan. Nå, er ham der, piraten der? Ja, han er rimelig nederen. Vil han gerne snakke med mig? Ja, i starten, vi kan godt få nogle quests der. Fik du level der? Mhm. This is a strange land. Men på et tidspunkt, når man afleverer noget til ham for sidste gang, så laver han sådan en rimelig nasty ambush, hvor han spawner en masse lort. Og hvis du lukker ind i det, så dør du. Nederen. I hvert fald, hvis du ikke er klar. I hvert fald, hvis du er en svag pisser. Fuck, de er hårde ved mine golger, dem der. Nye mobs for the win. Ja. Hvad? Det er ham der. Nå, nej. Nej. You are a welcome sight, warrior. The pain. Ah. Hvad sker der for det? Må det ikke, det er noget, vi skal gå ned ad orden dernede? Godt fløde. Du stay level. Ja. Jeg skal have en skill point, altså. Hvad laver du? Mig? Ja. Hvad snakker du om? Hvor gik du hen? Vi skal ned i hården til Depths. Ja, jeg skal lige have mit skill point. Go. Er du gået ned i hånden til det? Ja. Go. Jeg kan komme derned. Det du står der. Nå. Jeg står der af, mand. Det er sgu rigtigt. I en fede prøve. Står i vejen. Ja. Hvad skulle vi dernede, eller ikke? Nak en eller anden gulli, eller? Vi skal finde The Cardul Spirit. For anden gang. Hygger du dig derinde, nu? Ja. Fordi han gav os en ny quest. Ja. Han den løber. The pain. Hvad sker der for den der? Fuck, det gør næste på de flytter, fuck. Au. Det kan ikke nakke den. Det er nederen, vi ikke kan nakke den, du godt. Skal bare
faktisk på. Ja. Hvor fanden er du henne? Nogle gange så er der så meget lort, at jeg kan ikke se dig. Ah, oh, det sucks, man. Ah, løb! Jeg skal bare hurtigt væk fra dem der. Fucking shit. Pas på, det er spraybet. Nej, jeg troede egentlig så ikke kunne blive ramt. Ah! The pain. Ah. Jeg ved ikke engang, om vi skal den her vej. Det ved heller ikke. Hvor var din ene hånd, den er tykkere end den anden? Tror du, du er nødt til at nakke de der små golier, så vi ikke pludselig er fuldstændig lukket ind med golier og de der... Den der gang. Ja. Oh. Ah! Den brutter! Den brutter! Som ikke er electric shit. Ja. Jeg har fundet det. Okay. Åh oh, ja, godt tid. Åh! Oh, der er en eller anden magma arne, eller? Necromancer. Ja. Er det en necro, eller? Ah! Ah! For helvede! Retreat! Jamen, han... Ja, han er der.